Okay, i dag der skal mig og Nicolas prøve, hvor han trykker, og så skal han ramme den præcis samme tid, som jeg siger. Du skal ramme 7 sekunder, 77 sekunder. Okay. Ja. Altså, det var ikke 7 minutter. Nej, den gad ikke. Du ramte ikke helt, men ellers var den på 7 og 81 sekunder. Okay, jeg gør sådan. Er du klar? Ja. Han har lukket øjnene. Nej, hvorfor gjorde den? Du var på 7,40, hvis du havde slukket den. Okay, prøv igen. Men jeg skal lige se, Sidste hvor gang. langt det er et sekund af. Okay. Jeg vil sige, det var fint. Okay, nu er det min tur, guys. Du skal ramme en anden jo. Du skal ramme 6,50. Prøv lige, at den starter. Jeg vidste ikke. Lige om den starter. Prøv igen. Jeg kunne ikke stoppe. Jeg ramte ikke. Lad os stoppe. Nej, jeg prøver lige en sidste gang. Du kigger. Det var... Må jeg også prøve, hvor jeg kigger? Ja. Nu følger mig Og lige. det var 777. Hvad sker der? Den er på... Ja. Kom igen.